Vi vil gerne fortælle om menstruationscyklus. Hormonet FSH får sat i gang i modningen af et æg fra en af æggestokkene. Dernæst bliver hormonet østrogen produceret. Østrogen gør slimen i livmodermunden mindre sej, så sædceller har lettere adgang. Jo større en mængde af østrogen, der bliver produceret, desto større mængde af hormonet LH bliver der frigivet. Det kaldes positiv feedback. Den store mængde LH sender besked til æggestokken om at begynde ægløsningen. Æggeløsningen sker ca. 14 dage efter menstruationens begyndelse. Det gule legeme producerer østrogen og progesteron. Når de yderste celler i slimhinden får signal af progesteronet om at begynde en produktion af slim, kan det befrugtede æg sætte sig fast. Der er lukket af for infektioner, der kan skade et foster, når den stigende mængde af progesteron giver besked om at slim i livmodermunden skal være sej igen. Når cellerne i det gule legeme dør, afsluttes menstruationscyklussen. Slimhinden kan ikke længere vedligeholdes og frastødes, når mængden af østrogen og progesteron sænkes kraftigt. Kvinder bløder, fordi blodkarrene i slimhinden brister, når de inderste celler slipper deres forbindelse til livmodervæggen.